Godmorgen. Så er det søndag morgen. Her den sidste søndag her i juni måned. Det har lige været Sankt Hans. Og skolebørnene har fået sommerferie. I går var det lørdag, og vi hentede Pernille på efterskolen. Ja, jeg vågnede lidt tidligt her i dag. Og har sat mig herude under vores overdækkede overdække over terrassen. I kan se drivhuset står her i baggrunden. Og der er lidt rigeligt med lys i baggrunden, så jeg håber ikke at kameraet driller med alt for meget, at der bliver for mørkt herinde og sådan noget. Hvis kameraet ryster, så er det fordi at det står på min telefon, den står på bordet, havebordet her og optager. Så det skal nok blive godt. Ja. Og jeg har fundet en total 80'er retro kop frem her. Sommer, synes jeg. Jeg ved ikke om det er skal forestille roser eller tulipaner eller hvad det er, men det er i hvert fald sådan, det giver i hvert fald mig en sådan en 80'er vibe og sidde med den her kop her, og den minder mig lidt om de der grøn studio postkort jeg havde, eller nogle af dem har jeg stadigvæk som fra 80'erne af. Så ja, skål i kaffe. Halvkold kaffe, fordi at det har lige taget lidt tid at få fundet min projektposer frem med det jeg har gang i. Der er gået 2 måneder siden jeg optog sidst, og i mellemtiden der har vi også haft konfirmation. Det havde vi lige i starten af maj måned, og slutningen af maj, jamen gik jeg egentlig rundt og tænkte, nu skal jeg lige op til en podcast, og så er tiden er bare gået. Inde i mit hoved så tænker jeg, jamen det kunne være fedt at lave noget en gang om måneden og dele her på kanalen. Ja, så nu sidder jeg og kommer i tanke om at jeg ikke har præsenteret mig selv. Og det skulle jeg måske til at gøre, så allerførst velkommen til, jeg kan se, at der er kommet en del nye seere til, følger herinde på YouTube, og det er bare super fedt. Det kommer jeg tilbage til lidt senere. Mit navn er Ellen Katrine Bisgaard, og podcasten her handler om strik. Og er det sådan lidt kikset at sidde og fortælle efter den her opstart? Nå, podcasten her handler om strik og garn, og hvad jeg drømmer om at strikke. Og det hænger, der er navnet The Dream Knitter's Journal, altså drømmestrikkerens journal. Jeg ser podcasten lidt her som min journal, eller en slags notatform. Et sted at registrere, hvad det er, jeg har gang i på strikkefronten. Så. Men The Dream Knitter's Journal hedder podcasten. Det har jeg jo nok fundet ud af, når I er landet her. Og min profil på Instagram hedder The Dream Knitter. Og I kan også finde mig, hvis I søger på Ellen Katrine Bisgaard inde på Instagram. På Ravelry, hvor jeg faktisk også er, forsøger at lægge mine projekter ind som løbende. Der hedder jeg Ellen Katrine Bisgaard, mener jeg. Det kan jeg lige dele nede i noterne her nedenunder. Jeg redigerer ikke ret meget i min film, eller i det jeg optager. Jeg tager måske lige og klipper lidt fra i starten og i slutningen. Og det kan jeg gøre ret nemt inden via YouTube. Men jeg sidder ikke og redigerer på min telefon. Optagelsen kommer til at fylde rigtig meget, når man sidder med det her. Og jeg har ikke en iPhone, så iMovie, som er nemt at redigere i.
Det kan jeg ikke lige få til at... Det virker ikke på min telefon. Man kunne selvfølgelig hente alle mulige andre programmer, men det vælger jeg at lade være med, fordi at det er ret tidskrævende. Så det bliver uden undertekster hen over skærmen, men til gengæld så forsøger jeg at skrive så meget som muligt nede i det, man kalder show notes, altså noterne nedenunder, der hvor man kan folde menuen ned, eller man kan åbne. Og så, så vil jeg rigtig gerne, hvis I har nogle spørgsmål, at I skriver dem ned i kommentarerne, eller skriver til mig på Instagram, eller på den måde henvender jeg, fordi at jeg synes, det her med kommunikationen, interaktionen imellem os, altså mellem os, der strikker, er super hyggelig. Og det, altså jeg sætter stor pris på jeres kommentarer. Og selvfølgelig, I må også meget gerne give tommelfinger op, og jeg like, og også hellere end gerne abonnere. Jeg grinede lidt, da jeg lige så de løse ender, hvor Merete, hun siger, at det koster gratis. Og det gør det jo, så abonner gerne. Så nu sidder jeg og bliver ved med at kigge på mit hår, og det er simpelthen fordi, at det er ikke ret lang tid siden, at jeg blev klippet, og så gav frisøren mig sådan noget krølcreme med, fordi at mit hår kunne åbenbart godt krølle, men det er jeg bare ikke så god til at få det til at krølle. Det stritter bare i stedet for. Ja. Det er som det er. Mit hår, det er... Jeg fylder 55 lige her om et par måneder, og mit hår, det er som det er. Jeg har vendt mig til det. Næsten. Ikke? Nå. Jeg kan se herovre bagved, at der er der en kat, der gerne vil ud af en dør, så jeg tror lige, jeg skal hjælpe den. Nu er lyset nogenlunde igen. Nej, altså klokken er faktisk kun lidt over 8 her om morgenen, og hele familien sover stadig. Sådan er det tit her hos os, at jeg vågner tidligt, og så sætter jeg mig ud i stuen og strikker, eller ud på terrassen, eller og ser enten en film, eller en podcast, eller et eller andet, eller hører noget lydbog måske, eller sådan noget. Så, nå. Ja. Skål i kaffe. Jeg har også taget vand med. Så. Fordi. Jeg ved ikke. I går, da vi var nede og hente Pernille på efterskolen. Jeg synes, hvad hedder det, termometeret i, eller termostaten i bilen viste, at der var 29 grader udenfor. Og vi havde det også kogende indenfor, fordi at der var airconditionen virkede åbenbart ikke rigtigt. Så vi var nødt til at lave et pitstop undervejs, selvom der kun er en time hjem. Og så var vi nødt til at køre ind på McDonald's og købe noget kold cola og noget is og noget. Så ja, det... Det tror jeg da lige, vi skal have fikset det der aircondition i Dennis. Min mand hedder Dennis, og det var i hans bil, at det der kølemiddel åbenbart er løbet tør eller et eller andet. Det virker mystisk, men det er jo ikke noget, man opdager, sådan, når der er koldere, hvor, om det køler eller ej. Ja. Nå, jamen... Nej, se, jeg har taget min sommersmoothie bluse på. Den strikkede jeg jo sidste sommer. Og den er... Den er strikket i cotton wool fra garnhusalt i en tråd cotton wool, og så en anden tråd af sådan et medfølgergarn, som jeg viste sidste år, da jeg strikkede den. Så noget, der ligesom er lidt meleret i nogle forskellige pink nuancer. Det er det, der giver den melerede effekt her.
Så jeg strikkede den i to tråde. Og opskriften er med striberne er af Bente Geils velfærdsmodel, som jo er en kjole, som jeg har strikket for en del år tilbage, men jeg har altid synes, at den måde, som striberne ligesom kommer på, altså der er sådan den her brede, den brede stribe øverst her, og så kommer der nogle smalle striber, og så bliver striberne bredere igen hernede af. Det var noget af det, jeg faldt for ved velfærdsmodellen i første omgang. Og så tænkte jeg, at det kan jeg godt, det stribeforløb og selve opskriften kan jeg godt genbruge som en sommertop. Den er rigtig fin i forhold til størrelse under ærmerne og sådan noget. Velfærdsmodellen er strikket i en tråd af enten Bente Geils uld, eller hvad hedder det, hendes uld, bomuld. Så det er en mindre strikkefasthed, altså der er eller en strikkefasthed på mindre pinde, end det jeg har lavet den her på. Og der har jeg så bare målt strikkefastheden på det her stof i den fasthed, jeg synes var fint. Og målt mit brystmål og regnet ud til det brystmål, der vil jeg det svare til så og så mange masker cirka. Altså hvis man er lidt, hvad hedder det, positiv vide. Og så har jeg fundet den af opskriftsstørrelserne, hvor at det var det antal masker, der er passet til det brystmål efter delingen. Altså cirka. Og det synes jeg faktisk, det fungerer rigtig fint. Og så bare tage en mindre størrelse på nogle større pinde, og så tjek med det antal masker, som man så har regnet ud. Altså hvis nu opskriften var 24 masker på 10 cm, og jeg får 20 masker på 10 cm, jamen, og hvis mit brystmål var 100, så ville 20 masker på 10 cm jo være 200 masker i brystomfang. Nu er det ikke 100, det er lige lidt mere. Det er, jeg tror, det seneste jeg målte, det var 112. For 2 år siden, der var det 102, så det må være coronakilo eller et eller andet. Men ja, sådan er det. Nå. Så finder jeg så der, hvor der står 200 masker i omkreds, efter at man har adskilt til krop og ærmer, og ser, jamen det er størrelse small, eller hvad det nu er, og så strikker jeg egentlig den, men bare forlænger og i kroppen, så det passer. Det fungerer rigtig fint. Stoffet, som man får ud af det her cotton wool, er jeg rigtig, rigtig glad for. Altså, det er jo en bomuld uldblanding. Og ja, det er super lækkert her om sommeren. Det kan jeg godt lide. Altså, jeg ved godt, at der er nogen, der synes, at det måske bliver lidt stift, eller ja, i vask eller sådan noget, men det har jeg ikke haft problemer med. Så, og der er jo rigtig mange andre garner end garnudsalg, hvor det er sådan en blanding af en uld og en bomuld, så der er mange producenter at vælge mellem der. Så ja, og det ja, jeg kommer til at vise jer noget mere, hvor jeg strikker i den der blanding lige om lidt. Og min giveaway i anledning af at jeg sidste gang snakkede om, at jeg kunne godt tænke mig at lave sådan en giveaway med i anledning af, at jeg snart nærmede mig, eller hvad hedder det, kanalen her snart nærmede sig de 1000 abonnenter, så ville jeg lave en giveaway og lave sådan et hashtag, eller to hashtag på Instagram, noget med samstrik, eller hvad hedder det, ikke samstrik, men 1000 med, hvad hedder det, The Dreamers Journal 1000 eller sådan et eller andet. Og den har jeg været inde og hvad hedder det, kigge. Altså for betingelsen for at kunne deltage i giveawayen var, at man skulle nævne 10 andre YouTube
strikke YouTube-kanaler med under 1000 følgere. Og det tænkte jeg faktisk, det ville være en rigtig svær opgave. Altså jeg synes, huha, nævne 10 og liste dem op og sådan noget. Men da jeg først kom i gang selv, jamen så gik det egentlig ret nemt. Og jeg kan også se, at der er 44 af jer, der ser med. Der har, nogen har deltaget flere gange, men der er 4 forskellige, der har deltaget og nævnt 10 forskellige danske strikkepodcaster. Og så har jeg lavet mig en liste. Prøv at læse her. Der, på listen her, der står der 56 forskellige danske strikkepodcaster. Og så har jeg faktisk været inde ved ruleren efterfølgende og se. Og der er stadig flere. 1, 2, 3. Altså der er i hvert fald 10, nævnt 10 mere end de 56. Så små 70 danske strikkepodcaster på det tidspunkt, altså i løbet af den her periode, er der blevet nævnt, som har under 1000 følgere. Og jeg ved ikke rigtig lige, hvordan det bliver nemmest at dele alle navnene på dem. Måske skulle jeg bare til at skrive podcasterne i linket her, i link til dem her nedenunder, sådan at det bliver, at det er nemt at hoppe fra YouTube, min YouTube-kanal, og over på dem og lige til at besøge dem. Jeg har i hvert fald fået besøgt nogen, jeg ikke abonneret på før, og fået kigget lidt med, hist og pist, og kommenteret en smule. Men altså, det er jo vildt mange. Og selvom man så måske ikke har tid til at følge og se med hos alle, så vil jeg egentlig gerne opfordre til, at I lige klikker over og trykker abonner. Altså, man behøver jo ikke at trykke på klokken, så man får besked, når der kommer nyt. Men send lidt sådan, hvad hedder sådan noget, sociale medier kærlighed ud i verden til dem, der har lyst til at sidde og fortælle om sit strik og bruge tid på at optage. Og det er ikke fordi at dem, der har flere følgere, at de ikke skal nævnes, men der sker bare lidt med de her algoritmer og sådan noget på YouTube, når man har 1000 abonnenter. Så jeg tror, jeg skriver dem under 1000, der er blevet listet op nede her nedenunder. Og så har jeg selvfølgelig trukket løg imellem de 44, der har nævnt 10 forskellige. Og jeg har accepteret, at det var både med snabelag, men også med hashtag deres navn. Og så er der også mange, der har brugt det hashtag, jeg havde lavet med The Dream Knitter's Journal 1000. Der har bare brugt det uden at liste nogle navne op. Og det er jeg super glad for, at det ligesom er blevet brugt. Men for at deltage i konkurrencen om den præmie, jeg havde lavet sidste gang, så skulle man altså nævne 10 forskellige. Så, og der har jeg så trukket løjet. Og vinderen blev Inger Marie Brandt Strik. Hun har lagt et billede op, hvor hun er ved at klippe. Hun klippede i en cardigan ned foran, altså lavet stik og klippet. Og de 10, hun har nævnt, det er Kærhul Strik, Johan Strikkekur, By Kilrik, Strik med Ulise, Vesterhav Strik, Broom Road, Trillegarn, Merete K. Design, Nitsille, Garngal og Garnerugle. Og de er selvfølgelig på listen her med de 60-70 strikkepodcaster, der har under 1000. Så hvis man sidder og keder sig og ikke gider se mere Barnaby eller Vera, eller hvad man nu ser på streamer, eller hvad man nu ser på fjernsynet eller på sin iPad her i sommeren, men man sidder i skyggen og hygger sig, så er der i hvert fald rig mulighed for lige at stifte bekendtskab med nogle nye ansigter og nogle andre strikker, som måske ikke har så mange følgere. Så tusind tak, fordi I har hoppet med på lejen, og jer, der har nævnt det i rundt omkring i jeres podcast, det har været
super fedt, at I lige har kvitteret for, at I har set, hvad det var, jeg sidder her og snakker om. Så fedt nok. Men altså, ingermarie.brandt- på Instagram. Du må meget gerne sende mig en besked på Instagram, så sender jeg præmien afsted til dig. Præmien. Skal vi lige se den. Bare for at blive i hvad hedder det, cotton wool, som den her jo er lavet af. Det spor. Så var det, at jeg havde fundet 400 gram cotton wool frem, som jeg synes kunne blive til en virkelig fin tre forskellige farver blå. Her ser man det nok bedst. Og så den her nude, eller hvad det skal kaldes, meget lys fersken. Det tænker jeg kunne blive til en rigtig smuk stribet bluse. 400 gram. Det svarer til 2000 meter. Så der er til mange, mange striber i den her. Sammen med, og det løber 500, altså det løber 500 meter på 100 gram, står der i de her. Det er de gamle. De oprindelige, eller ældste 100 grams nøgler fra Garno selv. Ja. Så. Det er Deep Stash. Udover det, så for ligesom, hvis man synes, det er lidt svært at finde ud af, hvad man skal strikke af garnet, så har jeg fundet en gratis opskrift fra Sandnes. En stribetop. Som, hvor det øverste, det største brystmål går op til 124 cm, godt nok. Men, så jeg håber, at hvis, ja, hvis man vil lave noget større, så må man finde det selv. Det er selvfølgelig afhængig af vinderen. Så havde jeg lige lavet sådan en lille goodie bag her med en enkelt maskevejer og en... Herhen, ind der er lidt fiddly hud her, men altså der er lige lavet sådan et, jeg havde en sådan en nål her med hvidt hoved, som man kan finde den igen. Grunden til, at jeg har sat den i det stof her, det er simpelthen for at den ikke skal stikke nogen steder. Og så var der lige en enkelt lille, sød lille maskemarkør, som sådan en lille kylling, tror jeg det er. Som min datter Pernille har lavet på et tidspunkt. Det bor lige nede i sådan en lille plastlomme her med lillås. Så det var der med. Og så havde jeg i mit lager fundet noget, jeg troede var sokkegarn. Det hedder Niche Yarns 100% Merino Sok. Så kommer jeg til at se, der står 100% New Zealand Merino. Nå. Og så var det, jeg blev i tvivl om, jamen, er det så overhovedet sokkegarn? Selvom der står sok. Og så Bettina fra Anettas World, hun var så sød og skrev til mig, at den tykkelse, altså det med de 400 meter på 100 gram, cirka, altså det vi kalder strømpegarns tykkelse, også her i Danmark. Så når der står sok på det, så er det bare for betegnelsen på tykkelsen. Det er ikke det samme som, at det er egnet til strømper. Det bliver selvfølgelig stadigvæk hernede i pakken, men fordi jeg også synes, at det skulle være sådan, at man kunne lave et par strømper, så havde jeg jo det her med til hæl og tå sammen med det her, og det er altså lidt kikset. Man kan selvfølgelig prøve at strikke sokken i det her, og så bare lave hæl og tå i det her, der er rigtig sokkegarn. Så har man da i hvert fald forstærkning på tå og hæl. Det kunne godt lade sig gøre. Men så fandt jeg lige inde i mit lager. Jeg fandt lige i mit lager. Det lød som om, at det var kæmpe lager. Det er det også. Der er faktisk nogle gange nogle af jer, der har spurgt, om ikke jeg vil mise mit garn frem. Det vil jeg sådan set godt, men ja, så det vil jeg egentlig hellere, hvis I kommer på besøg hos mig, fordi
et eller andet sted, så inde i stuen har jeg to store skab. I vores mellemgang har jeg også et skab, og så har jeg nogle skab på sådan nogle smalle skab op på en væg et sted, hvor der også er garn i. Og så har jeg alt mit strømpegarn og mit bomuldsgarn, eller en hel del af mit strømpegarn og mit bomuldsgarn, har jeg inde i soveværelset i nogle bogkasser. Og jeg er lidt bange for, at hvis jeg først giver mig til at optage og skal vise jer det hele, så bliver det sådan et maratonafsnit. Og det har jeg simpelthen ikke tid til. Jeg vil hellere sidde og strikke en hel dag i stedet for. Så hvis I har lyst til at komme og se min garnsamling, så er I faktisk velkommen her i Randers. Jeg giver både kaffe og cola, eller hvad det nu skal være, og strikkeselskab. Så skriv bare, hvis I er på de her kanter, så ser vi, om jeg er hjemme den dag. Nå. Ja. Men inden fra strømpelæret, inde i soveværelset, inde i reolen, inde i soveværelset, der er der de her perfekt strømper i blå og lilla. Og det er jo sådan nogle, hvor der er sådan en gul. Jeg ved ikke, om I kender, men i de her strømper, der starter man, man ruller det gule af, og så starter man med garnet, der hvor det blå starter. Og så strikker man, indtil man kommer til det gule. Og så kan man så starte forfra, og så får man to strømper, der er helt ens. Det er derfor, de hedder perfekt. Og de er fra Schangenmeier. Jeg tror, at jeg kan ikke huske, om Anna og Carlos også laver nogen som det her, men ja. Men det er ikke det, der er dem her. Dem her, de er jo blå og lilla. Så det synes jeg passer egentlig. Det var det her jo også. Eller det er det her jo også. Så det så man kan forsøge sig med noget sokkegarn uden nylon, uden forstærkning. Det her, det kan man også putte i et lille tørklæde eller sådan noget. Der er så godt nok kun 50 gram, så det skal nok ind som nogle striber i noget. Eller, ja, og så er der jo så det her, som man kan lave. Og det jeg har prøvet at strikke strømper af sådan noget her en gang, og de går altså op til knæene ved mig. Så det bliver nogle lange nogle. Så. Nå, hernede i kassen er der også en strikkepose. Den er blevet lidt krøllet. Og den er lavet af det her stof. Det er en du med stoftryk, som jeg har fundet i genbrug. Og så er der noget, hvad hedder sådan noget, cowboystof på her. Og der kan I faktisk se, der er sådan en, der er ligesom en ekstra syning her. Og det er fordi, det var der i stoffet, da jeg brugte. Så det er noget, der er genbrug, noget kobberstof genbrug. Og det er jo egentlig, jeg har syet de her tasker af genbrugsstof en del år efterhånden. På min seddel, jeg lægger i mine tasker, når jeg syr dem, altså. Der har jeg skrevet siden 2019. Men jeg kan se, at den her for eksempel er en, jeg har syet før 2019, fordi der står her en af dagene på, og så er der så sådan en her i. Og det var fordi, at min gamle blog, jeg har egentlig haft en blog, hvor jeg har skrevet om alting. Det startede jeg med i 2006. Der hed min der var min blog på engelsk, og der hed den My Creative Spare Time. Og det startede jeg med, fordi at der var jeg med i en gruppe, sådan en international gruppe, hvor man hver måned fik en opgave, hvor man skulle sy. Og den gruppe, den hed Sew I Knit. Altså sy. Nej, jeg strikker. Men det var så en masse strikkere, der gav hinanden sy
udfordringer, og så skulle man vise, hvad man syede. Og hvis jeg kigger tilbage der til 2006, det var inden at jeg fik børn, der havde jeg syet en slå-om bluse i noget gammelt dynebetrækstof. Og ja, og den var super fin. Og cirka halv størrelse af det, jeg ville skulle sy den i dag, eller sådan noget, den retning. Sådan føles det i hvert fald. Nå. Men så gik jeg fra My Creative Spare Time, og efter jeg havde fået pigerne, så slog jeg over på dansk og lavede her en af dagene, og der hed min blog så det. Så den her, lang historie, men den her pose er altså på det tidspunkt, hvor at min blog, den var ved at, jeg har ikke skrevet på den i en del år. Men så det er sådan ligesom min rejse omkring det her genbrugsstof og tasker og blok og sådan noget. Så det her sådan, så lige ser det, jeg ville vise jer her indeni, der er sådan noget blomstret noget her. Og det er faktisk sådan noget stof, badeforhængsstof. Eller ja, badeforhæng lavet i stof. Altså sådan noget, der er tørre. Min tanke om mine tasker, da jeg startede, det var, at hvis der ikke var ret meget i, så skulle det ikke fylde ret meget. Altså, at man ligesom kunne kramme sit strikketøj sammen og putte ned i sin almindelige håndtaske. Og jeg kan også godt, jeg syr også nogle af dem, der kan stå selv. Og med noget tykkere inderstof eller noget fliseline i for at stive dem af og sådan noget. Men mit mål i starten var ligesom at bruge af de ting, jeg havde samlet. Og ja, så derfor så er det sådan nogle bløde poser. Så det er selvfølgelig, hvis man mest er til strikketasker, der kan stå selv, jamen altså, så må man putte sine strikkeprojekter ned i de bløde poser og putte ned i de tasker, der kan stå selv. Så det er oftest, men når jeg sælger dem, altså når jeg får skrevet, når jeg får syet nogen og får lavet opslag på Instagram over på Dreamknitbag, som det hedder nu, så skriver jeg, om de er med, om de er, altså om de kan stå selv, og forsøge at tage billeder af det, hvis de kan og sådan. Men den her, det er altså sådan en blød model. Så ja, hold da op. Det var en lang historie. Men det er også fordi, jeg synes, det er hyggeligt at dele, hvad man dele de her ting rundt om den her hobby. Så i forhold til indtil videre, når jeg har sendt noget ud fra Dreamknitbag, så har jeg brugt emballage, enten pap eller forsendelsespose, som vi har herhjemme, altså som jeg har gemt, simpelthen for at genbruge det silkepapir, der nu er og sådan noget. Altså jeg synes, det er hyggeligt at pakke det fint ind, men jeg synes også, at det sagtens kan, det kan sagtens få en tur mere. Den her for eksempel, den er ret afslørende. Der står Jan Forward. Det må jo være, fordi jeg har fået noget derfra på et tidspunkt. Så ja. Hold op. Jeg kan se, at jeg har siddet her og snakket i 34 minutter. Og kun fortalt om det, jeg har på, og lidt historie og sådan noget. Så ja. Og hvad har jeg så lavet siden sidst? Jeg har strikket de her strømper færdigt. Jeg viste den ene sidste gang. Nu er den anden blevet færdig. Der er stadigvæk ikke hæftet ender. Det var fordi den landede herpå. Og så sker der jo det, når man har holdt en pause med noget. Og så genoptager det. De her, der bliver jeg aldrig venner med. De er simpelthen for små, for det hele det vikler rundt, eller ruller rundt om, fordi de strammer det ikke ordentligt ud. Og jeg synes, det er lidt underligt, fordi at der står det er størrelse 39-40, eller sådan noget, tror jeg nok. Men jeg vil mene, det er en mindre. Nå. Men det er jo, hvad jeg siger, det er. Når man har strikket noget, og så holder en pause, og så kommer
Og så tænker jeg, jamen nu går jeg videre med nummer to, sok. Og den strømpepind, der ligger nede i posen, sammen med garnet, det må være den samme. Og så strikker man løs. Det er i hvert fald sådan, jeg har gjort. Så prøv at se her. Da jeg er ved at lukke af, altså, det er jo de samme striber, og lige mange pinde imellem og sådan noget. Men prøv at se forskellen i længde. Hvorfor det? Enten så har jeg taget en pind, der var et par 0,25 tykkere, eller har jeg strikket meget løsere. Den har det også en lille smule i bredden. Ikke meget. Længden. Hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det fuglene og naboen, der bor lige herinde bagved. Så. Men ja. Og så kan man så sige, gør det noget? Nej, det gør det ikke, fordi min jeg tror det er min venstre fod er en lille bitte my længere end den højre. Så der skal jeg jo bare tage den længste på den venstre, og så når at de bliver vasket første gang. Altså det er det samme vaskeantal. Det er bare lige en lille smule forskel. Ja. Og når man får dem på og får dem vasket og får dem strukket og sådan noget, så tror jeg ikke det, at det kommer til at kunne ses. De kommer ned i mine sko. Sådan har jeg det jo lidt med mine sokker, at selvom de ikke er perfekte, så apropos det, den der Shadow Wrap Heel, som blev super fin her på den første, og også fin på nummer to på den ene side, der er der et eller andet gået i ged her på den anden. Men ja, jeg tænker, det holder til at gå på. Så det. Så den skal jeg i hvert fald øve mig noget mere på, hvis den skal køre sådan helt, uden jeg sådan skal sidde og se video hele tiden. Ja, det. Der er brugt 20 forskellige af de her striber. Noget er håndfarvet, noget er ikke. Men det er små dunder, jeg har byttet mig til rigtig meget af det. Og jeg synes faktisk, det er lidt sjovt at sætte 20 forskellige striber ind på den her måde. Så har jeg jo brugt en, altså jeg har jo stribet den ude i siden. Og så ved jeg, at der er mange, der tænker, hold da op, alle de her ender, der skal syes ind til sidst. Det gør jeg jo altså ikke. Jeg strikker, når jeg kommer til den næste farve, så strikker jeg dobbelt et stykke vej. Og så er de hæftet ved at være strikket med i en fem masker eller sådan noget. Og her, man kan selvfølgelig se, at altså hvis jeg har lavet det, der hedder jugless stripes, altså hvor jeg havde undgået, altså arbejdet med at undgå det, at de springer i, at det hakker. Men jeg synes faktisk ikke, man kan se, at de er strikket med i den næste. Fordi at garnet varierer. Så sådan slipper jeg for at hæfte ender i alle de her striber. Og så hæfter jeg selvfølgelig, selvfølgelig dem her, som jeg vil gøre på et almindeligt par strømper og sådan noget. Og lige måske, hvis der er nogen heroppe, altså den her, den sidste stribe her, inden jeg skifter over. Der er jo også noget ende der, som også sagtens skal hæftes. Så. Men jeg sidder altså ikke og hæfter 20 ender deroppe af. Og den hvide, den fører jeg også bare med, så den får lov at løbe de der 1, 2, 3. Ja, jeg har 3 pinde hvid, 3 pinde farvet.
Så der løber den hvide med henover herinde på indersiden. Det er det, man kan se her. Ja. Så det var faktisk par nummer 5 her i 2022, der er færdig. Og nu er vi jo så ved at være til enden af juni måned. Så der skal der jo være et par nummer 6. Og det er de her, som er strikket i et selvstribende garn. Købt i en eller anden, fra en eller anden kasse ude ved ude i en garnforretning. Et eller andet lille 50 grams nøgle, hvor de her farver. Altså, jeg ved ikke, om det var Mayflower eller First Class eller et eller andet af de her mærker, som ikke er specielt dyre, og i en restekasse, jeg fandt det. Og så har jeg sat et andet garn i ribben og i halen og i tåen, som jeg synes egentlig passer meget godt til. Ja. Og så lavede den her Afterthought Heel, hvor jeg havde strikket en tråd med i den afstand, hvor hælen skal være. Og så pillede tråden ud og samlede masker op og pillede tråden ud, sådan at det var nemt. Ja. Og som sædvanligt er det fra tåene op med den her 8-tals opslagning, jeg godt kan lide. Og så bare deropad, og så ribben med en elastisk aflukning til sidst heroppe. Det er sådan den form, jeg vil kalde min vanilla sok. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvorfor man kalder sådan det, sin yndlings, den der bare kører der ud af, for en vanilla sok. Det kunne jeg måske undersøge. Så det er strømpepar nummer 6, der er blevet færdig her i år. Ja. Så det passer jo lige med, at juni er ved at være over nu her. Hvad har jeg så ellers? Har jeg ellers fået noget færdigt her i siden sidste gang? Ja. Et lange linjesjal. Designet af Liselotte Veller og op fra Garnhussal. Der blev lavet sådan en lange linje samstrik. Og jeg startede hernede i den her ende, og jeg havde fundet forskellige af strømpegarnsrester og noget single og sådan noget, hvad jeg nu synes kunne være pænt sammen. Jeg tror, den her det er en guldkaramel. Så kommer der noget fra fodefugl, og ja, den her det er i hvert fald en meget citrongul aveta. Og nogle andre. Det stykke herfra og dertil er noget stribet. Ja, det er noget stribet strømpegarn. Jeg havde en rest af, som kommer ind og danner de her striber her. Ja. Så er der noget med de her speckles. Det er noget, jeg har købt op ved Bettina fra Anettas World på et tidspunkt. Hun lavede et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er i hvert fald mega blødt. Super lækkert. Så det er jo en eller anden kvalitet, hun har haft i huset på et tidspunkt. Så kommer der noget mørkebrunt her. Det ser næsten sort ud, men det er noget mørkebrunt. Og det er sådan lidt stift i det. Det var en eller anden sjov rest, jeg havde liggende. Jeg tror, den her farve her er noget, jeg har byttet mig til op fra Dorte fra lige en omgang mere. Og så tror jeg, at det her er nok noget strik og sludder, den farve her, som er, hvad hedder hun, Etienne, Malene fra Etienne, hun har farvet, inspireret af Henriette fra Strik og Sludder. Jeg tror, at det, jeg har brugt her, det er noget, jeg har fået af Henriette. Så er der noget rigtig solgult og noget med nogle lysegule spækkels. Som igen noget ensfarvet strømpegarn og nogle striber, og den her hedder Elegance fra Jarni. Ja, der var lyset godt. Den strikkede jeg jo
Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg strikkede sådan en bluse sidste år, i starten af 2021. Boyland Knitworks. Ja, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Der er noget mønsterstrik på og sådan noget. Men der havde jeg i hvert fald den her elegance med. Så er der lidt mere. Noget håndfarvet, noget gulligt, stråfarvet. Og så. Jeg tror, jeg sluttede af med noget fra en mini, jeg har købt også ved Frydefuld på det tidspunkt, da hun farvede. Så det er mit lange linjesæl. Det blev nærmest speedstrikke. Jeg tror, det var i bededagsferien, jeg gik i gang. Og ja, det er nemt at sætte. Nu er det faktisk lige lidt koldt herude. Solen er på vej rundt. Den kommer her bagved. Det her over er mod syd, og så mod vest i den side der. Og så her om morgenen, så er der jo solen er fra østsiden, så der er skygge her. Så ja, men et rigtig fedt projekt til at bare samle diverse rester sammen, og man kan jo matche, og man kan lave som jeg har gjort med lidt forskellige striber, og afhængig af hvordan jeg sådan sætter det, så kan jeg jo også finde en total skrab farve frem her, eller jeg kan sætte det sådan at man får nogle af de lidt mere. Ja, man kan ligesom vælge selv, hvordan man sådan ligesom, hvad det er for nogle farver, man hiver frem her. Hvad det er, man vil have til at være fremtrædende. Og så for eksempel nu den her citrongul, den synes jeg er lidt fed at have hængende ned, nederst i stropperne eller i enderne, fordi jeg har et par sneakers, der er sådan helt lysegul. Så det var egentlig det, jeg tænkte på der, da jeg satte den ind, at det kunne være lidt fedt at lige have noget, der matcher de sko der. Hvis man nu ikke har, hvis man har noget blåt eller noget ensfarvet tøj på, jamen så er det meget rart med lidt farve på sjalet og noget, der matcher skoene. Så det er sådan set, det er mine færdige projekter den her gang. De to par sokker og det her sjal. Men når jeg sådan lige tænker tilbage på lige inden, eller lige efter sidste gang, da jeg podcastede sidst, der sad jeg og snakkede om, at vi skulle have konfirmation en uge efter, og jeg har købt noget særligt i den anledning. Der havde jeg købt det her garn oppe fra Anettas Bettina fra Anettas World på hendes grå jak. Rigtig lækker strømpegarn er det faktisk, i farven Shadow, og den er sådan varm grå. Den har ligesom sådan en varm tone, som er rigtig fin. Og der sad jeg og snakkede om, at jeg meget gerne ville strikke den her sommerbluse fra Susie Haumann, som hedder Baby Blue, hvor at jeg kan ikke huske det, men det kunne i hvert fald lige passe med den største størrelse og min strikkefasthed og sådan noget. Og den gik jeg også i gang med og strikkede. Det gik rigtig godt. Jeg strikkede faktisk så meget, så jeg kun har det her tilbage af nøgle nummer 2. Det bliver super pænt. Rigtig flot stof. Men, nå, altså, to nøgler, og så er det ikke højere end det her. Det kan I nok regne ud, at det bliver en meget crop top. Til gengæld, så er det blevet bredere undervejs.
Altså, nu strækker jeg ikke engang i det. Jeg holder det bare lige op. Opskriften gør og er også sådan, at den går lidt ud, fordi der er ligesom lidt udtagning der. Og det, undervejs, så kom jeg så til at tænke på, at med min figur, så er det måske ikke lige det mest klædelige. Plus, at når jeg måler på min strikkefasthed, så passer den ikke. Det her, den strikkefasthed, jeg sidder med her oppe i toppen, er meget løsere end den, jeg startede med hernede. Så det vil jo sige, at den der skrå, altså indtagning nede fra taljen, eller hvad det nu er, at den bliver endnu mere den her måde. Og det her, det er også alt for bredt. Altså det er jo... Ja. Det kan I godt se. Ja. Så den... Den døde på den måde, at jeg lagde det ned i strikkeposen. Jeg havde ellers strikket rigtig ivrigt på det, og jeg synes for eksempel her, hvor udtagningerne ligger deroppe af, bliver rigtig pænt. Og jeg synes også, jeg får det, nu ligger det lidt krøllet, men jeg synes, jeg får det jævnt, og det bliver smukt, smukt stof. Men ja, det er jeg nødt til at trævle op, hvis det skal blive til noget. Og så har jeg været ved at kigge på, hvad jeg så kunne bruge garnet til. Og jeg har faktisk fundet en opskrift. Den har jeg så ikke lige med nu her, men inde i min gemmer har jeg fundet en opskrift af, jeg tror, Carno Design, af en sommerbluse, men med stropper. Og så noget, ja, altså hvor der er nogle stropper og ikke ærmer. Så, og der tænker jeg faktisk, at det her også kunne egne sig til. Og der er der også nok, altså jeg havde jo kun købt to nøgler ved Bettina, fordi at jeg synes, at garnet er lidt kostbart. Så det skulle være sådan ligesom i anledning af Josefines konfirmation, så skulle jeg slå op, og det gjorde jeg også. Men ja, det blev så, det er i hvert fald ikke blevet til det projekt, jeg startede med. Så den ligger lige og sylter lidt. Det må man sige. Ja. Og så var det jo så, jeg gik i gang med det her og blev færdig med det. Og så begyndte, jeg tror, Henriette fra Strikkerslud, hun begyndte jo at snakke om lilla sommer, og jeg var inde i min gemmer og finde alt mit lilla garn frem. Og det viste jeg på Instagram på et tidspunkt. Altså, der er rigtig meget lilla garn. Og jeg har på et tidspunkt købt et cone op fra Garnudsalg med sådan noget tyndt lilla. Det løber 700 meter på 100 gram. Hvis jeg lige kigger i min notesbog, der har jeg... Det hedder Lana Cut NM14-2, altså 700 meter per 100 gram. Op fra Garnudsalg. Der er sådan et mærke her, der har taget fra kongen. Det havde jeg fået rullet op på de her nøgler. Og så har jeg gået i gang med at strikke en jule. Fordi så bliver det lilla sommer, som Henriette har opfordret os til at lave noget lilla sommer. Og så strikke jule med Pernille. Den podcast, der hedder Strik med Nille. Hun har lavet sådan en jume-samstrik. Jeg har strikket jume for et par år siden i noget håndfarvet over fra Volapyk. I en rigtig, rigtig lækker, lys, sådan lidt fersken farve. Og nu får jeg så også en lilla jume. Hvis ikke man kender jume, så er det Isabel Kramer, der har... lavet opskriften. Hvis
hvis man er heldig, så kan man se. Det kører ikke. Der kan man se mønstret i opskriften, som jeg også lige så. Altså selve opskriften er også med. Der er både til kort og til lange ærmer i opskriften. Ja. Den har jeg ikke lige her med de lange ærmer. Og den jeg skal lave her, den skal være med kort ærmer. Jeg synes lilla er en rigtig fin sommerlilla. Der var den. Så hvis man vil lave en lange ærmet, så kan den se sådan her ud. Den er jo strikket op fra og ned, og i opskriften er der ikke noget rib i halsen. Men til gengæld er der drejet rib for neden, og også på ærmerne, altså i ærme, hvad hedder det? Ja, ude i ærmerne. Og jeg har så startet med at slå op på en midlertidig opslagning og have det på. Jeg har lavet midlertidig opslagning rundt om de her vejer, man kan trække. Man kan, ja, de her vejer her. Altså, og så er jeg strikket videre derfra. Så det vil sige, at når jeg ligesom er færdig med det andet, så kan jeg sætte det her over på pinden, og så kan jeg strikke mig en rib i halsen. Og der er forkortet række op i nakken og også nede under. Skal se her. Foran, der kan man se det. Starter mønstret lige med det samme. Hvor bagpå, der er der de forkortede rækker, altså der lige gør, at det bliver løftet op i nakken. Og så nede under mønster, hulmønsterdelen, der er der også forkortede rækker, som også gør, at man får lidt mere længde derom på ryggen, sådan at, altså, jeg ved ikke, jeg er i hvert fald sådan lidt, jeg har en del foroverbøjet, jeg sidder meget sådan her, og det betyder jo, at jeg runder op på ryggen, og det bliver et længere stykke end foran, selvom at man måske har behov for noget ekstra længde foran til hen over brystet, så er det rart med de forkortede rækker til at give noget, til at den når op på tantepuklen op over den. Det synes jeg, det er rigtig rart. Så det er der i den her model. Fordi at det her garn ikke helt passer i strikkefasthed, jeg har valgt at strikke den på pin 4 med to tråde af det her tynde cotton wool, altså blanding af uld, bomuld, altså det er jo en eller anden cotton wool blanding, samme fornemmelse at røre ved, som både den her og det, der var i min giveaway. Og så to tråde, så bliver det jo noget, der løber 350 meter på 100 gram. Det svarer til det. Det giver en anden strikkefasthed ind i opskriften. Og der har jeg igen, ligesom jeg forklaret med den her, regnet ud, at jeg skal strikke den mindste størrelse. Og faktisk lidt mindre end det. Så jeg har undervejs taget den på flere gange og set, om nu passer. Nu har jeg taget nok ud og sådan noget. Simpelthen holdt øje med, at det kom til at passe ved at prøve den på. Sæt maskerne over på de her vejer og stå og prøve, jamen er jeg langt nok nede, kan det nå sammen og sådan noget under ærmerne, og er det brystvidden fint nok i forhold til udtagningen. Så jeg synes, det bliver et rigtigt lækkert stykke stof. Det her har sådan lidt, det er ikke sådan vildt fast, det her på pin 4. Den drejede rib bliver sådan meget, den får den her fine struktur, den er ikke så elastisk, men det gør altså heller ikke noget. Altså jeg har ikke behov for, at mine bluser, de går helt vildt ind i nede her nede under taljen. De må godt sådan hænge lige ned. Altså ja. Og så skal indtagningen være heroppe under brystet, hvor jeg er smallest. Det er ikke nede mellem dele 1 og 2 eller sådan et eller andet, de skal gå ind som sådan en
Ja, jeg har ikke lyst til, at den får den der form, vel? Det giver mening, gør det ikke? Nå. Ja. Nå. Men jeg er i gang med ribben. Her nederst. Der er sådan en enkel vrangmaske hele vejen op. Til den ligesom til at definere sidesøm, hvis man kan kalde det det. Og jeg tror, jeg mangler 6 omgange rib eller sådan noget i den retning. Og så skal jeg jo selvfølgelig i gang med ærmerne. Så ja, det er min jule. Min lilla sommerjule. Den bor nede i en strikkepose, som er totalt 80'er stof. Det her, det minder mig også om 80'erne. Så en 80'er kop og noget 80'er stof her i min strikkepose. Men det er i hvert fald lilla. Og der er jo alt det her tilbage stadigvæk. Så jeg skal faktisk lige se, når jeg har varet resterne, og når jeg er færdig, hvor meget, om der kunne blive til en kortærmet bluse mere, eller om det skal være noget en med stropper, eller hvordan og hvorledes. Og hvis ikke jeg vil have den i lilla, jamen, så kan man jo altid strikke det, og så bare farve det i en marineblå eller et eller andet. Man kan også bare strikke det lilla med i et andet projekt. Nogle gange, hvis man så tænker, jamen, hvad skal jeg dog bruge sådan en hel kone til? I kan godt se, det er det, der er tilbage indtil videre. Og jeg har stadigvæk det her og det lille nøgle her. Altså, jeg tror, når jeg er færdig, så har jeg ikke, så tror jeg faktisk, at der er nogenlunde så meget her tilbage. Så, jamen, hvad skal man bruge sådan nogle store kones til? Men jeg tænker, der kommer nok et eller andet, hvor jeg skal lave noget lilla en anden gang. Og hvis ikke jeg skal lave lilla, jamen, så kan man jo dyppe det i noget farve, hvis man skulle have lyst til det. Så, ja. Lilla sommer. Og så strik jule med Nille. Pernille der, hun er allerede i gang med at strikke sin 6. jule. Så der, ja, det ser ud som om hun strikker sådan en bluse om ugen eller sådan noget, og det synes jeg var helt vildt, at det kan lade sig gøre. Det kan det ikke hos mig. Nå, har jeg lavet andet? På et her i perioden siden sidst, der har jeg faktisk der er jo også det her Misses slummertæppe, som Kirsten fra Knitting Colors, hun har kørende hele året i år. Og fordi jeg blev lidt irriteret på den her med det garn op fra Anita's World, at det jeg ikke kunne få det til at passe og sådan noget, så fandt jeg min lapper, som jeg lavede for nogle år siden af en masse bomuldsrester i alle mulige farver. Jeg havde en masse nøgler bomuld, som fra min mors gemmer, altså nogle for eksempel den farve der, ikke? Eller den brune her. Det er sådan lidt der er lidt retro over det, ikke? Så er der sådan en gylden en her. Den er virkelig fin. Men for ligesom at samle alle de her, altså der skal ikke så meget bomuld til sådan en lille farvedut her. Så det var en måde at få brugt alle de her gamle bomuldsrester på. Og så hækle den hvide kant på. Altså lave den runde og hækle sådan en firkant rundt om. Så dem har jeg lavet rigtig mange af. At de har bare stået og ventet på, at de skal hækle sammen. Jeg har sådan lidt
når jeg har tidligere lavet noget hæklet tæppe, hvor jeg skulle hækle sammen. Og der gjorde jeg sådan, at der kom den her kant. Og det havde jeg sådan siddet den her gang og tænkt, ej, det må gerne være sådan noget, hvor der ikke er sådan en kant på og sådan noget. Jeg kan bare mærke, at hvis de skal nogensinde blive hæklet sammen, så er jeg nødt til at gøre det på en måde, sådan at det ikke tager alt for lang tid og er alt for besværligt. Så nu er jeg kommet i gang med at hækle lapperne sammen. Og det er noget med at køre en række lapper på, og så hækler jeg nedad her også. Og så tager jeg den næste række. Og nu er jeg op med, hvad er der, 2, 4, 6, 7 på den ene led, 2, 4, 6, 8 på den anden led. Og så bygger jeg bare på og ser, hvor stort det kan blive. Og så kan det da godt ske, at det bliver aflangt eller kvadratisk. Det har jeg ikke helt, det kan jeg faktisk ikke huske, hvor mange lapper jeg har. Det har jeg ikke gået op i indtil videre. Altså jeg har stadigvæk både hvidt og farvet bomuldsgarn. For eksempel nu den der. Det er sådan noget lidt mat orange. Ja, den er i hvert fald en af min mors gamle. Og det er den grønne der også. Det kan jeg huske fra noget, nogle grydelapper eller sådan et eller andet, hun lavede en gang. Så det er jo lidt sjovt, at der er både nye og gamle farver blandet sammen i sådan et tæppe her. Ja. Hvornår det bliver færdigt, det ved jeg ikke, men nu er jeg i hvert fald fået taget hul på og hækle dem sammen. Så det er rigtig godt. Det var Misses slummer tæppe. Så har jeg jo sluttet sok af. Og når man slutter sådan en sok, altså den her sok her, det var total, hvad skal vi sige, lige opstrik, altså hvor jeg ikke skulle tænke mig noget som helst om og sådan noget. Altså det synes jeg, det er rigtig rart at have sådan en liggende. Og så skal jeg jo, der skulle jeg selvfølgelig fortsætte at have noget lignende. Og det blev så til to på en pind. Og det her, det er sådan noget, det ligner sådan noget, jeg synes, det ligner et eller andet saftevand næsten. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker det. Men, og så striber i blå og lyserødt deroppe af. Ja. Det er sådan lidt, på en eller anden måde, de her striber her sammen. De her, jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker Adidas, når jeg ser det her. Altså det er jo ikke, Adidas er jo ikke med lyserødt, men jeg tænker striberne og sådan noget, jeg får sådan en eller anden Adidas fornemmelse over det her. Så, men de bliver i hvert fald stribet. Måske ikke hele vejen, måske bare lidt lyserøde striber, så noget mere blåt og så lyserød hæl eller et eller andet. Men to på en gang, og det bliver noget kluderværk, når det bare ligger og roder rundt ned på kusten. Så det er nogle strømper, der ligesom, hvis jeg skal noget, hvor jeg ikke synes, jeg kan koncentrere mig, så kan jeg lave arbejde på dem. Så er der også et andet par strømper, hvor jeg sådan skal koncentrere mig lidt mere. Det er en teststrik. Kong Margrethe Superhelt af Trillegarn. Hun har også en podcast, en ny en. Hun udgav den her som teststrik og søgte efter teststrikker, og jeg synes faktisk, den var rigtig sød med det her hulmønster. Så den er jeg i gang med at strikke. Jeg kan lige sætte den på her. Og indtil videre, så har jeg ikke fundet noget at bemærke i opskriften overhovedet. Så det er en super fin teststrik ting.
I opskriften er der brugt sådan en kontrast til ribben og en kontrast til tåen. Så det skulle jeg selvfølgelig også, ikke fordi man skulle, men fordi jeg kunne. Det kan jeg godt se det her, det kører. Det kunne være bedre. Her kan I måske skimme det. Mønster. Det er den her meget mørke aubergine, vil jeg kalde den. Et strømpegarn fra Mylan White. Extra fine hedder den. Merino polyamid 75-25. Ja. Smuk auberginefarve. Ja. Pænt mønster. Og også fin hæl hernede af. Der. Så fanger jeg lyset bedre, tror jeg. Ja. Det garn heroppe, det synes jeg jo sammen med det der er rigtig fint. Det laver nogle smukke spækkels. Ja. Det er det her en gave. Det er noget jeg har fået af Dorte fra lige en omgang mere i gave. Da vi lavede påskeæg, så var der en lille gave med. Og garnet her hedder Plump Merino Fingering fra en yarnklub fra 2018, som Dorte har jo fulgt nogle af de udenlandske strikkepodcaster i mange år. Og jeg tror, at Homespun House er en af dem, hun har været rigtig glad for at se. Jeg ved ikke, hvor meget hun ser det stadigvæk, men jeg ved i hvert fald, at der er flere af de her udenlandske, hvor hun får super god inspiration fra. Det er noget af det, jeg synes, når man ser med op ved Dorte, så er hun tit inspireret af nogle af de udenlandske podcaster og får lige bragt lidt nyt ind i lidt nyt inspiration ind her i den danske strikkeandedam. Så det synes jeg er rigtig fedt. Men altså prøv lige at se. Sådan en blanding her. Ginny's Visit to Sunkas. Og det må jo være. Er det noget med hvad hedder den der med chokoladefabrikken eller sådan noget? Er det? Ja, det er ikke noget jeg ved noget om. Men er der ikke en der hedder Ginny og så det der Sunkas? Er det der Charlie chokoladefabrikken eller sådan noget? Nej, det pas. Det er i hvert fald fra Homespun House. Og så er det hand-dyed in Berlin, Germany. Så ja, smukt garn med nogle rigtig fine spækkels. Så det bliver, jeg synes jeg sidder og taler vildt langsomt i dag. Det må være fordi det er morgen, søndag morgen, der går det ikke så hurtigt. Det bliver simpelthen rib og tå i den her. Og som I kan se, så er jeg jo et godt stykke nede, så nu skal der bare strikkes frem, og så når jeg frem til tåen. Der er jo simpelthen mønster hele vejen ned på forsiden af den her strømpe. Og det er ret enkelt at følge, og de snoninger, der er, det er noget med to bagved og to foran, men det kan jeg kan sagtens sidde og lave dem. Selvom der står, at man kan sætte det over på snoningspind, så kan jeg faktisk godt lige springe to over bagved, og så strikke de to, og så strikke de to forreste, og så løfte de her snoninger over. Så det er noget af det, jeg øver mig i at blive lidt bedre til at lave sådan nogle snoninger. Og så er der jo også hælen, som er sådan en traditionel hælflap. Hvor jeg på hele flappen har
den her, de yderste tre masker er med er ret, både på ret og vrang siden, så det bliver nemt at samle masker op i siden. Så. Selve hælen er en, den er sådan båndhæl, eller hvad det nu hedder. Det ved jeg ikke, det hedder, men det er ligesom, den danner sådan et bånd hernede. Så. Og det er jo, jeg har snakket om tidligere, at det er jo ikke den hæltype, jeg har gjort mest i. Så jeg er ikke vildt komfortabel med den. Men bare man gør, hvad der står, så kører det. Så bliver det rigtig fint. Og så tænker jeg jo, at sidste gang, der strikkede jeg jo faktisk på My Twisted Socks, de her smukke nogle. Den har jo også sådan en hælflap. Og der er der så en, der formes det sådan her, hvor ved på den anden, der gik det ligesom, der var indtagningerne lige her. Så der blev der, her der bliver der et glat stykke herover. Og ved den anden, der er der lige, der er lidt udtagning som sådan en kant her. Jeg tror, det er underordnet, når man skal gå på dem, men der er forskel. Og der er jeg jo kommet til hele flappen, som jeg er i gang med at strikke på den her. På sok nummer 2. Men My Twisted Socks, det er Berit, hashtag Scale of Grey, som udgav sin første par strømmer her tidligere på foråret. Så de skal også laves færdige på et tidspunkt. Men trillegarn, som var de andre strømmer, dem her, jeg vil teststrikke, det er hende, der også laver de her fine maskemarkører med sådan nogle træmaskemarkører, hvor der kan være indgraveret noget, hvor der står udtagning eller indtagning eller forskellige ting. Du gør det godt, eller ja, sådan nogle ting. Og så laver hun også de her strikkefisk, hvor man ligesom kan bruge dem til at holde øje med ens udtagninger i ting. Så kig ind til Trillegarn omkring det. Så. Ja. Jo, for pokker. Jeg har slået op til noget mere. Pia fra 50 Fabulous, hun har jo designet skærsommernatssjalet, hvor at det er meningen, man skal bruge et nøgle af de her smukke håndfarve, altså de her smukke enlige nøgler, man kommer til at købe hist eller pist, og så sammen med noget mohair. Og det var jo, det synes jeg var en oplagt sjal at komme i gang med. Da har jeg været i gemmerne. Ikke helt i gemmerne. Jeg har været i gemmerne og finde den tynde tråd. I stedet for mohair, så bliver det sådan en op fra hand-dyed op i Aalborg. En helt tynd lace weight med noget lilla. Simpelthen på grund af det lilla sommer. Ja. Og jeg mener, den løber 800 på... hvad hedder det, 100 gram den her lace weight. Og så har jeg sat det sammen med en håndfarvet fra Fodfuld, som hun er jo stoppet med at sælge garn, håndfarvet garn, men hun har lavet lidt forskellige oprydningsudsalg på hendes profil, der hedder Engleriet til salg eller sådan et eller andet. Og der fandt jeg tidspunkt det her, og så tænkte jeg, jeg skal lave det her skærsommernatssjal med de to sammen. Der kan I se her, man kan se, hvordan det tynde og det tykke garn ligesom danner sådan en forskel i gennemsigtighed. Og så er der hulmønstret, som ser sådan her ud. Det er rigtig fint. Ja. Det bliver jo sådan en blanding af tykt og let, eller tykkere og lettere, fordi tykt er det jo ikke, det er jo lace
Det er lace, og så er det strømpegarns tykkelse. Det bliver sådan meget... jeg har været lidt i tvivl om, det gik for meget ind i hinanden med de farver i striberne. Men jeg tænker egentlig... Altså jeg har siddet og overvejet, om jeg skulle pille det op igen eller hvad. Jeg ved ikke helt, om det bliver for... Altså det bliver sådan meget delikat, eller hvad skal man kalde... Altså det der med farverne, de sådan ligesom er lidt duschede og sådan, så det bliver jo... Det bliver et rigtig lækkert stof sammen, altså de to, det lette og det lidt tykkere. Og så det bliver jo sådan et lyselilla sjal med en tone af sådan noget kaffe latte-agtigt noget indimellem. Så jeg er lidt i tvivl, om jeg skal fortsætte, eller om jeg synes, det bliver for... Om der skulle være mere kontrast, eller om det skulle være mere... Hænge mere sammen på en eller anden måde. Hvis I har lyst til at sige noget, skrive noget om det. Om I synes, det er go eller no go. Hvis jeg overhovedet kan vise det. Som det kommer til sin... Til, det er nok her, det er bedst. Så skriv endelig, hvad I mener om det. Skal sommernat af Pia Trans fra 50 Fabulous. Så ja, hold da op. Det var dog en lang, lang, lang omgang, jeg har gang i dag. Jeg er spændt på, om YouTube driller, når jeg skal til at uploade. Sammen med garnet fra Frydefuld, det jeg lige har vist der, så ja, hun havde lidt mere til salg. Jeg kom til at købe noget andet lyst også. Jeg har været rigtig glad for hendes garn og hendes farver og sådan noget igennem årene. Og har en del af det på lager. Men jeg kunne simpelthen ikke, jeg skal ikke købe andet end ved særlige lejligheder garn i år. Men er det ikke en særlig lejlighed, når at sådan en garnfarver holder ophørsudsalg? Og så sidder I nok og tænker, jamen, Ellen Birkeberg har jo også holdt ophørsudsalg. Eller hvad man skal kalde det. Og der sprang jeg simpelthen over, fordi jeg har noget Birkeberg liggende fra sidste år, og jeg synes, det er super flot. Men nu havde jeg jo lige, købt det her på udsalg, så man skal stoppe et sted. Så det formåede jeg at gøre. Og hvad skal der så? Nu er Jume jo snart færdig. Og hvad skal der så på pindene ud over strømper? Altså, dem her. Det er jo et par strømper, der mangler helt. Så der skal simpelthen samles op det rigtige sted. Og så på mine, de her korte, hvad hedder de? Er de trio, tror jeg, de hedder? Så kan jeg lige få strikket en hæl på hver. Det passer lige, man kan lige strikke sådan en lille hæl her midt på det hele. Når det ikke er større, så synes jeg faktisk, at dem her de er udmærket at strikke med. Men jeg bryder mig ikke om at strikke hele vejen en hel sok på dem. Altså der er det ligesom, der er de lidt for korte til, at man sidder rart med det i hænderne, hvis det er meget, man skal strikke. Men det her det er også det er en restesok. Nogle restesokker i striber. Ja. Så der skal samles op, og så er der lige pludselig et helt par strømper der også. Det kan være, at det bliver juli måneds færdige strømper. Og så en UFO, som jeg måske skulle se at få pustet lidt liv i igen, er den her sommertop, sommerbluse, som jeg har vist flere gange over på en strikkepause over ved Jeanette. Fordi det er flere år siden, jeg startede på at strikke den her sommerbluse her. Det kan godt se, den er ude på ærmet her.
Og forstykket er færdigt. Her på bagsiden, der er et halvt bagstykke færdigt. Ja. Og jeg er ude i det her med striberne herude i siden. Og så skal jeg strikke videre her fra midten. Og strikker frem og tilbage, og så når man op her, op over skulderen, ligesom her. Og så når man ud til ærmet på et tidspunkt, over den anden side. Så den er jo godt halvvejs. Det er en model fra det her blad, Pompon, som er en udgave fra 2018, en sommerudgave. Jeg synes faktisk, det er et rigtig godt blad. Det er selvfølgelig på engelsk, de opskrifter, der er her i. Jeg var i New York på en kort tur sammen med nogle kollegaer tilbage i maj, slutningen af maj 18. Og der var jeg inde i Pearl Soho, og den eneste souvenir, jeg fik med derindefra, næsten, det var næsten. Det var det her blad her. Og selve opskriften. Ja, her. Eller modellen. Det er den her bluse her. Ja. Ret fint. I kan godt se, jeg er ved de der striber på ærmet, så det er faktisk ved at være i mål i den side der. Så, men lidt sjovt, man starter med det her midterstykke. Og de her geometriske striber og sådan noget. Og det er så det her. Ja. Så det vil jo være... Det vil være rigtig godt at få den strikket færdig i år. Ryggen er der. Modellen hedder Leiden. Og den er af Natalie Sells. Natalia Sells, og jeg er ret sikker på, at den også kan findes på Ravelry. Jeg mener, at jeg inde på min Ravelry-profil, hvor jeg har lagt projektet ind, også linker til opskriften, hvis man skulle have lyst til at strikke den. Pindestørrelse. Altså strikkefastheden er en 22,5 maske på 10 cm. Og i opskriften der står der, at det er på 3,5 mm. Men der tror jeg måske, at jeg strikker på en pind 4. Jeg synes den her, den føles som pind 4. Så, men de der 22 masker på 10 cm er det. Garnet, jeg strikker den her i. Ja, den her. Det er også en cotton wool. Og fra garnet selv. Og så er det sådan et spray painted fra Gedifra hedder det. Fiore di Seta. Et italiensk garn, der står i hvert fald noget med Toscana. Det er 100% recycled silke. Det er spundet af, og så er den måde, som farverne ligger på, så har jeg fornemmelsen af, at det er sådan noget, der er sprøjtet på ud på garnet. Altså det er ikke noget, der er i fiberne, men det er sådan et lagt udenpå på en eller anden måde, ser det ud til. Det er ikke sådan noget tweed-agtigt noget. Den er sådan, det bliver sådan noget med lidt meleret, når det kommer ud. Så ja, det er ikke sådan den
Der er mange toner i det tæt på. Men altså, det er ikke sådan en farvebombe, den her. Men jeg synes egentlig, når at striberne og sådan noget, det bliver det grafiske i det, der bliver fedt. Ja. Så, må ikke jeg skulle tage og give den lidt kærlighed efter Yuma er færdig. Det kunne være meget passende. Nå. Og så har jeg selvfølgelig allerede inde i mit hoved tænkt på, hvad jeg skal sætte i gang her efter sommerferien. Og der er der kommet en ny opskrift fra Midori Hirose. Hirose eller sådan et eller andet. Hende, der har lavet Ranunculus-sweateren. Hun har lavet... Ja, det var en ambulance. Nå. De kører ellers ikke herude ret tit. Midori der, hun har lavet en model, der hedder Paul Klee sweater, som blev udgivet for et par uger siden. Og det var Henriette fra Strik og Sluder, der gjorde mig opmærksom på, at har du set, og sådan og sådan. Og så, altså jeg har engang set en udstilling af Paul Klees malerier. Prøv lige at se her. Paul Klee var schweizer. Og levede i starten af 1900, altså for eksempel det billede, det maleri her er, nej, der står her, han er født i 1879 og døde i 1940. Så der i mellemkrigstiden efter 1. og 2. verdenskrig, det var egentlig, der skete der rigtig meget med ham. For ham og hans malerkunst. Man kan læse mere om det andre steder. For eksempel nu det her, der hedder Linedanseren. Det er malet i 1923, altså umiddelbart efter 1. verdenskrig. Ja. Det her. Det er fra 1922. Det hedder et billede fra boudoir, altså soveværelset. Jeg ved ikke, om der er en, der sidder og kigger sig i et spejl, eller sådan et eller andet. Eller hvad det skal forestille. Men det er sådan noget abstrakt noget af det. Jeg kan godt lide hans streger og hans farver. Den her. De her postkort har jeg købt i 1987 og gemt i Allion. Det hedder en glasfigur. Det er en ret trist glasfigur, ikke? Den er også i 1923. Altså, så der er sådan noget, hvis man læser hans historie, så er der sådan noget efterkrigstidshalløj. Mellemkrigstid. Den her, den hedder Et råb om hjælp. Og så må jeg sige, at der er ikke så mange farver i det her. Men altså, jeg synes faktisk, hvis man ser på den her, er der rigtig mange farver. Nuancer. Ja. De her, det er så lidt over i en anden skala. Og så var jeg inde på nettet og kigge, jamen hvad er der nogle... altså det som der jo er i med opskriften her, det er, at den har sådan et bærestykke, hvor man ligesom kan lade sig inspirere af hans farveunivers. Og så kan man selv sidde og sætte farver ind. Hvis man går ind på Paul Klee sweater inde på Instagram, så er der rigtig mange fine eksempler allerede. Altså i opskriften er der farveforslag med, man kan bruge. Det her er noget meget douche. Opskriften er på 23 sider. Det er fordi, at den går fra børnestørrelse 71 cm og helt op til 6XL på 169 cm. Så der er simpelthen gradueret, og der er malebog med, så man kan sidde selv og putte farver ind og sådan noget. Så den vil jeg egentlig godt anbefale, og den har jeg lyst til at lave en samstrik på.
som skal starte den 7. august og slutte den 29. oktober. Så der bliver august, september, oktober til at strikke, og man har tid frem til starten af august til at finde sit garn frem. Og så hedder det Paul Klee samstrik, den her samstrik, jeg har tænkt mig at lave. Jeg håber, der er nogen af jer, der har lyst til at lege med farver. Jeg lader mig inspirere af de her farver, og har været i gang med at finde min soft wool, som løber 275 meter på 50 gram. Det svarer til 550 meter på 100 gram. Der har jeg været ved at finde mit garn frem og lave nogle vikleprøver for at se, hvordan, simpelthen for at fange de nuancer, der er i det her maleri her. Og så tænker jeg, at altså det bliver jo, det skal, så top og bund skal være i den her, sådan en havregrødsfarve, og så bliver eller også så skal top og bund være i den her, sådan lidt en meleret bordeaux. Men det kommer lidt an på, om der er nok, for jeg har kun to af den her, og så kan man selvfølgelig købe noget mere, men det var ikke det, der var meningen. Jeg har en masse af det her softwool, de her softwool nøgler liggende, og der skal ikke bruges ret meget, men jeg synes godt, det her det kunne fange nogle af de her nuancer, der er i den her. Jeg har været inde på nettet og kigget på hvad der ellers er af billeder, som jeg kunne lade mig inspirere af, som han har lavet. Prøv at se de her farver her. Sæt dem sammen i sådan et bærestykke. Eller det der. Altså man kan godt se, at de der firkanter, der er i bærestykket, at det er, kommer fra hans geometriske univers, synes jeg. Eller det her. Prøv lige at tænke jer. De farver der. Lave en bluse inspireret af sådan et maleri der. Det, ja. Eller det her, hvis man er til det mere blå med noget orange og noget brunt og noget lyst. Der er også et helt smukt farve univers i det der. Og så har han malet sådan et, som jeg fandt i flere forskellige nuancer inde på inde ved Google search på Paul Klee malerier. Og jeg tror simpelthen, det er det samme maleri, men bare når man tager det ud på papir, og så er der forskellige filtre på måske. Altså, det kunne man også godt lade sig inspirere af. Der er også en her. Ja. Så der er mulighed for at sætte masser af farver sammen til den her sweater. Paul Klee sweater, som jeg laver en samstrik på fra den 7. søndag den 7. august, hvor min sommerferie den slutter, og så ind til den 29. oktober. Paul Klee samstrik, det er det hashtag. Så hvis jeg har lyst til at lege med, så hop med der. Så apropos sommerferie, så skal jeg på interrail sammen med Pernille og Josefine i godt 14 dage. Det var sådan, at interrail har 50 års jubilæum i år, så frem til den 10. maj, der kunne man købe interrail billetter til halv pris. Dennis har ikke lyst til at komme ud og køre i tog. Han tager til gengæld ud og sejle i kano i Sverige sammen med pigerne en uges tid. Og så når de kommer hjem, så tager jeg på interrail med dem. Det bliver lidt spændende, fordi at i år er det lige præcis 30 år siden, jeg var på interrail sidste gang. Jeg har kørt med interrail-billet 3 gange tidligere i mit liv. Så, og nu er det hele jo digitalt, og man køber billetten. Man kan også få den papir stadigvæk, i papir. Men
planlægger det hele på diverse apps og reserverer jo, eller har billetten der, og hvis man skal have pladsbillet, så er det også på apps og sådan noget. Og der står også på de der apps, hvis man skal, hvis det er et krav, at man tilkøber pladsbillet. Og jeg har så nu sat mig for, at jeg skal prøve at se, om vi kan køre med tog så vidt muligt uden pladsbillet. Er det muligt? Er det muligt at rejse uden pladsbilletter og kun med interrail-billetten? Det er det, hvis ikke man skal ud og køre med hurtige TGV-tog i Frankrig og sådan nogle steder. Så indtil videre, så har jeg fundet billetter ned til Køln. Det bliver en dagstur. Og så med et par overnatninger i Køln. Og så derfra, der skal vi så køre til Zermatt nede i Schweiz, nede ved foden af Matterhorn. Og være der også to nætter. Og så skal vi videre ud til Venedig. Og Josefine, altså Pernille ville rigtig gerne til Venedig. Josefine, hun ville gerne se Eiffeltårnet, og det ved jeg ikke lige helt, om det bliver for lang en tur omkring Paris hjem. Jeg har ikke planlagt det hele endnu. Jeg synes også, noget af det fede ved sådan noget interrail, det er, at der er plads til, at man kan blive et sted lidt længere, og vi skal i hvert fald være i Italien og have sol og pool og ja, vand og lækker strand og sådan noget. Det skal vi være et godt stykke tid. Så, men nu er det første planlagt, og det er jo først, det er først om 3 uger, at vi tager afsted. Så, og det tager lidt tid at sidde og booke ind og finde hotel og overnatning og sådan noget. Samtidig man skal have det til at gå op med, at jeg synes, det er rart at overnatte i nærheden, ikke alt for langt fra banegården, som at man ikke er i længere en god afstand til banegården. Så ligger det jo også tit inde i bymidten. Man kommer ind i centrum mange steder. Så ja. Så det bliver rigtig spændende, om det bliver om det bliver sådan en afslappende tur, eller om det bliver stressende for at nå skifte tog til tiden og alt det der. Men hvis man nu starter ud fra morgenen af, så har man jo tid til, at togene er forsinket til når man skal skifte, og man skal måske så sidde en time på perronen og vente eller et eller andet. Vi skal have spil med, og jeg skal selvfølgelig have strikketøj med. Grunden til, at vi skal starte med at køre ned til Køln, er fordi, at jernbanen løber i Rhindalen, og det skulle være rigtig smukt dernede. Og det igennem Schweiz skulle også være super flot. Jeg har jo boet et år i Schweiz som au pair. Vi kommer ikke til Zürich, hvor det var, men jeg glæder mig egentlig til at vise pigerne lidt, en lille smule af det land, jeg var i et år for mange år siden. Så ja, det er sommerferieplanerne herfra. Så ja, jeg håber, I er med på en samstrik, når ferien er slut hen i starten af august. I er selvfølgelig velkommen til at starte før tid, det sker der ikke noget ved. Og hvis jeg laver noget lodtrækning om dem, der bruger hashtagget, det er jeg ret sikker på, at jeg gør, så bliver det ikke om de færdige projekt, men bare om dem, der bruger hashtagget. Så der skal jeg nok finde på et eller andet fint og dele ud. Så kan I have en rigtig skøn sommer derude? Her i dag, der ser det lidt overskyet ud. Det solen startede ellers med at være fremme, men må ikke, at solen den får brændt de her skyer af senere i dag. Det satser jeg på. Og så kan det være, at vi skal ud og have en dukkert ude i Fussingø Sø senere i dag. Jeg var i vandet i går aftes. Det var simpelthen lækkert i temperaturen. Der var mange mennesker derude kl. 10 om aftenen. Så ja, det er bare med at nyde de sommerting, man kan. Pas godt på jer selv, og have en rigtig god sommer. Tak for nu. Hej med jer.